video i dag skal vi spille noget mere end på Skycraft og Yubi eller noget. Det her uld kan vi lige smide ud over. Men den første ting vi skal gøre, det er i hvert fald at lyse det hele op. Ja. Så lad os bare lige gøre det. Og jeg har en forspawner herinde. Men problemet er bare, at fårene de kan gå ud over kanten. Eller de kan ryge, de spawner ikke inde i buret. Det er mit problem. Så ja, men det går nok. Men jeg skal lige have lyst lidt op. Og herinde skal jeg i hvert fald have lyst op. La la la, sådan. Og så går vi til IS. La la la, da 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 da, så er vi herover, la la la, så er vi her. La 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 la, indtil der ikke er mere, la la la. Men som I kan se i mit inventar, så har jeg en masse blocks. Hvilke, hvor jeg, eller hvor jeg mener, altså sådan som i en masse. Au. Og så fejler jeg på det her hop. Og så fejler jeg på det her hop igen. Så det er et ret nemt hop. Så jeg forstår ikke helt, hvorfor jeg fejler. Så. Alala. Så det ser jo bare fint. Ja, vi skal lige have sat de sidste, la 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 la. Så. Men så har vi jo alle de her blocks, som vi kan gå op og sætte. Vi starter med diamanter, og jeg skal have stier. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker over sådan underligt. Men sådan er det bare. Så det må I leve med. Okay, jeg skal nok stoppe med at være underlig. Tror jeg. Jeg kan ikke love noget. Nu skal vi bare lige have lavet en masse stiger. Men jeg er på 143 subscribers lige nu, så jeg mangler ikke ret meget for at kunne få YouTube rank. Og vi er allerede i gang med en ansøgning, så yes, det er bare luksus. Så, vi tager jernbloksene til sidst. Ja, sådan. Så tager vi diamond først, så tager vi emerald, så tager vi guld, og så tager vi jern. Nå, så har vi ikke mere. Så det stiger til la la la. Okay, vi tager lige guld for emerald. Ja, husk at skrive en kommentar. Dem får jeg ret mange af. Yay. Eller noget. Men I må meget gerne hjælpe mig op på de 150. Så bliver jeg i hvert fald glad. Og så kommer jeg til at se mange videoer herfra. Og jeg ser jeg mange. Så ved I det. Imens vi lige får blokket op, så... Ej, hvad skal jeg snakke om? Ja. Det finder jeg ud af, mens jeg sætter blokket. Og jeg kan sige, at den med sindssyge rutsjebaner, den video, den har... Jeg ved ikke, om den har fået 10.000 visninger. Men det har den i hvert fald, når den her video kommer ud, så yay! Gå lige ind og eller noget. Men husk også at gå ind og tjekke min Discord-server ud, hvis jeg har Discord. Der er link i beskrivelsen. Så yes. Men ja. Ej, jeg har et problem, folkens. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hjælp mig, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige.
Det gik måske ikke så godt, det der. Nu er vi snart ikke flere stiger. Nej. Det er lige meget. For jeg er sej, så jeg kan godt overleve uden. Lad os lige se vores IS-level. Den er på level 628. Hørte I det? 628. Det er alligevel ret godt. Lad os lige se. Ja, vi skal have noget bedre vand. Så ved vi lidt det. Det skal vi på et tidspunkt. Hvorfor der er gunpowder? Det er fra... Jeg ser på et eller andet tidspunkt, hvor jeg nok er en creeper. Så, ja. Hvad har jeg egentlig her? Nej, her har jeg ikke noget. Men husk nu, I kan skrive IS World Eastern 12. Og så kommer I herover. Så kan I købe ting af mig. Og så får jeg lige nogle penge. Og I kan også sælge. Hvad skal jeg nu? Jeg kan mærke på det hele, at den her video ikke bliver så lang, for jeg ved ikke helt, hvad jeg skal. Ja. Ja. Ej, det er ikke så godt. Det kan man da sige. Jeg skal bare lige have en masse vand. Så. Så kan vi begynde på det her. Eller noget. Endelig. Hov, den skal være der. Lige meget. Eller hvad? Er det lige meget? Jeg kan mærke, at det her kommer til at tage lang tid. Så jeg tænker, at vi ses om 2 sekunder. Så er vi kommet lidt længere. Hej. Eller noget. Ja, vi skal lige have lukket af et eller andet sted, hvor de ikke kommer ned. Det er lige meget. Men, så skal vi bare lige have gjort sådan her. Oh my god. Hvad er det? What? Jeg kan ikke se dem der mods inden under tab. Det gav ikke lige nogen mening. Men hej, eller noget. Nå ja, det har vi vist allerede sagt. Sådan, så skal vi bare have en hel række hoppers hernede. Og jeg ved ikke, det er måske ikke helt så godt det her. Det går nok. Men nu har jeg brug for penge. Jeg har brug for penge. Ej, jeg har hoppers.
skal lige se om den... Ja, okay. Ej, så er det jo bare lidt nemt, det her. Man skal bare pege den vej, man vil have hopperen til at sidde. Så nemt er det. Så har I lige lært det trick, hvis I ikke engang vidste det. Hvilket I nok ikke gjorde, fordi... Ja, jeg ved egentlig ikke hvorfor. Det var bare et lille trick, I kunne lære. Men ja. Så lad os lige sige, at... Lad os lige gå op og plante en kaktus, og så kan vi se, om den kommer ned i kisten. Vi fjerner lige alle dem der, fordi så skal den lande deroppe i, oppe i venstre hjørne deroppe. Ja, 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 jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Jeg kan ikke lide, at jeg har lavet sådan, at man faktisk laver parkour, så man ikke bare skal gå, fordi det at hoppe, det plejer normalt godt at kunne tage. Ja, så lad os lige sige... Ej, det kan jeg så ikke lide. Men lad os se. Nej, der er kun kommet noget fins. Det er måske helt gennemtænkt. Nu skal min kaktus farm jo virke. Kom nu, kaktuser. Sådan, folkens. Nu har jeg ventet i lidt tid, hvilket ikke er så lang tid. Og der er stadig ikke kommet noget. Kaktusfarm! Virk! Men... Så må vi bare vente endnu længere tid. Yay! Og nu har jeg stået AFK i maskinen i endnu længere tid. Så kan vi lige se, er der kommet noget? Der kommer tre kaktus. Yay, yuppie, yay! Vi skal lige gå... Det kan vi så ikke. Nej, det var bare vist ikke noget sjovt. Men hvis vi lige skal have noget baggrund, så er det marsvin, men nu vil jeg godt sige tusind tak, fordi det har taget med. Dobbelt for. Drop jeg lige et form. Det er lige meget, det har jeg gjort nogle gange. Men tusind tak, fordi jeg har set med. Jeg skal lige have fundet en dagens subscriber. Og så namer jeg subscriberen på denne kaktus. Nej, vi tager en kaktus. Så ja, jeg skal lige have fundet en dagens subscriber. Og dagens op er Magnus Medsæt, som har 87 abonnenter, hvilket er ret meget. Og han abonnerede for en uge siden, kan jeg se. Men ja, han vil stå på skærmen, hvad han hedder, og hans logo, så ja. Men nu vil jeg godt sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Og hvis I nåede den, må I meget godt smide et like, hvis I ikke gjorde. Ja, det ved jeg ikke. Det må I selv finde ud af. Hvis I ikke gjorde, så... Så bare selv bestem. Men ja, husk at skrive en positiv kommentar, og ingen negativ kommentar. Så ved I det. Så kommer jeg og sletter dem. Så ja. Så har vi den allerførste ting. Så, yes. Men, jeg vil godt have... Ja, hvad skal jeg sige? 100 visninger. Den sidste af det her video. Jeg har faktisk ikke fået så mange visninger, selvom jeg bruger virkelig lang tid på at optage dem her, men jeg tror, jeg Jeg tror, jeg vælger
altså den sidste fik jo 30 visninger, så derfor vælger jeg 30 visninger. Og den sidste har 5 likes, når jeg opdager den her video, så derfor vælger jeg, at den skal have 5 likes. Så yes, vi ses bare en anden god gang. Year, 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 5 mini walls, year.